Hej sammen, det er Rita her. Jeg vil gerne lave en video for at lave en video, og jeg ved ikke helt, hvad jeg vil lave, og jeg vil bare filme, og jeg skal lege med Freja, og jeg skal følge hende, hun er fra Beagle, og vi skal lave en serie, og det bliver bare rigtig godt, så... Kan jeg vide, om det er? Dalle? Jamen, kan du fortælle mig om, hvorfor har du kamera? Jeg ved ikke, om du ser det, men jeg har YouTuber. Meget mystisk. Vi har ikke set hinanden siden 5 år. Nej. Var det bare sjovt at se dig igen? Ja, bare lige gå ned i baggrunden. Hej sammen, det er Rita her. Jeg har besøgt dig, bedre kendt som min lille søster. Du er bare et år ældre end mig. Bla bla. Ja, lige meget. Så kendt som min lille søster. Nej, ja. Nå, vi ses.